Jeg har valgt at snakke om Manhattan-projektet, og derunder har jeg så valgt opgave A. Og man kan meget kort sige, at Manhattan-projektet, det var ligesom det, der førte til, at der blev skabt kernevåben. Det er sådan en historisk og fysisk fremstilling, eller fysisk fremstilling af forløbet, som førte til produktionen af netop kernevåbne. Og det var ligesom et kapløb med tiden, som var nøgleordet her, fordi at det var meget vigtigt for USA og England, at Tyskland ikke kom først i kapløbet omkring at få atomvåben, fordi det kunne have været katastrofalt. Og i 1939 der blev fissionsprocessen så opdaget, og det gjorde ligesom den her mulighed åben for, at Manhattan-projektet kunne blive startet, og dermed altså at man forsøger at skabe atomvåben. Og der blev så også lavet det her big science, eller det blev en del af det, at der kom store international videnskab, kan man sige. Nu vil jeg lige hurtigt redegøre for, hvornår jeg vil sige hvilke ting. Og jeg vil starte med at fortælle lidt om metoder og teori, og derefter så vil jeg så komme med min hovedkonklusion, og derefter vil jeg snakke om underpunkterne, som så er, hvad kendetegner Manhattan-projektet, hvilken fysik lå bag, atombomberne fokus på fission, og så energiproduktion. Og så vil jeg snakke om, hvordan Truman argumenterede for beslutningen om brugen af atombomben, og så også hvilke konsekvenser bombningerne i Hiroshima og Nagasaki faktisk fik. Og derefter vil jeg lige lave en kort opsummering. Og min hovedproblemformulering er så, hvordan udviklede teknologiens grænser sig fra 1939 til 1947 med fokus på atomare våben. Og min underspørgsmål er så, hvad kendetegner Manhattan-projektet fra 1942 til 1945? Hvilken fysik lå bag de to første atombomber med fokus på fission og energiproduktion? Hvordan argumenterede Truman for beslutningen om brugen af atombomben, og så også noget om, hvilke konsekvenser fik bombningerne i Hiroshima og Nagasaki i 1945. Og man kan meget kort sige som en overordnet konklusion, at Manhattan-projektet egentlig var et forholdsvis usikkert projekt, men det blev succesfuldt, også selvom forskerne og fysikerne blot faktisk prøvede sig frem, da de arbejdede med det. Og man kan sige, at der var mange grænser, der blev rykket inden for fysikken, altså at vi gik fra bare at vide lidt om atomfysik, til lige pludselig at vide meget mere om atomfysikken. Og så Trumans beretning, som det var ligesom ham, der bestemte hvor og hvornår bomben skulle smides. Og der kan man sige, at på baggrund af det, som han siger, der var det så, at han så det blot som et strategisk våben, som nogle af verdens andre store magter også gik ind for brugen af. Og så kan man sige, at konsekvenserne af bombningen var ligesom kæmpestore, og samlet set kan man så sige, at teknologiens grænser virkelig blev rykket, fordi at man lærte så meget nyt på flere forskellige områder inden for fysik, og ja, egentlig også bare måden at føre krig på. Og hvis vi så kigger lidt på nogle af de metoder, jeg vil bruge, så fra historiefaget, der har vi så kildekritik, som er en videnskabelig metode, som kan bruges til sådan at besvare problemstillinger og spørgsmål fra fortiden. Og en grundig kildekritik kan sådan give et godt indtryk i kilden, som vi arbejder med, Truman, en beretning, som han er kommet med. Men derudover så er der så også nogle begrænsninger derinde for, som ligesom er, at en analyse, den giver kun et blik ind i, hvad netop sådan en afsender her tænkte, følte, eller i Trumans tilfælde sådan argumenteret. Og fra fysikken som fag, der gøres der så brug af rationel tænkning, hvilket ligesom er en essentiel del af naturvidenskab og fysik. Og der gøres samtidig brug af den naturvidenskabelige arbejdsmetode empiri i form af nogle teorier og love. Og her når der kommer jeg så nærmere ind på Einsteins sætning om masseenergi, men også flere ting. Og så vil jeg lige kort snakke om, hvad Manhattan-projektet ligesom er. Og det er ligesom det her med, at det var et projekt, der blev lavet i 1942, som så varede indtil 1945, hvor det ligesom var den forskning, der lå bagved, ligesom at skabe de her atombomber. Og det lykkedes nemlig på et tidspunkt at isolere plutonium fra uran, og det gjorde så, at man ligesom senere hen fandt ud af, at der var også en anden fysiker, der fandt ud af, at han kunne starte en kædereaktion i en reaktor, og det førte så til, at lederen af projektet, der hedder Groves, han meddelte så til Roosevelt, som var daværende præsident, at de havde fundet ud af alle de her ting, og det gjorde så, at de den 28. december 1942 faktisk fik lov til at gå videre fra de forsøgende til faktisk at producere, eller en industriel fremstilling af uran-235 og plutonium-239. Og så i 1944, der var modellerne til de to bombetyper så færdige, og de hed så The Little Boy og så Fat Man. Og i 1945, der var den første prøvesprængning så, og efter prøvesprængningen, så var der dog noget usikkerhed om, hvorvidt at atombomben egentlig skulle bruges som en hurtig kapitulation
og dermed så ville de faktisk kunne have sparet mange soldaters liv. Og derfor blev der så nedsat en komité, som skulle rådgive Truman, fordi det var ham, der skulle bestemme det. Og de var så enige om, at det skulle gøres mod Japan og hurtigst muligt. Så Truman han skulle så bestemme, hvornår det skulle være, og det blev så den 6. august i Hiroshima, og så den 9. august i Nagasaki. Og så var der selvfølgelig også en masse fysik, der lå bag de 2 første atombomber. Og der ligger fokuset så på fission og energiproduktion. Ja, og det var jo ligesom et masseødelæggende våben, der var blevet skabt her. Og det er faktisk det mest rædselsvækkende våben, som verden endnu kender til. Og energiudviklingen i bomberne, det sker ligesom sådan ved en spaltning eller en fission af tunge atomkerner, f.eks. uran-235. Og hvis en uran-235-kerne bombarderes med en neutron, så kan det ske, at atomet det så spaltes i 2 kerner, som vi så ser her. En lidt tungere og en lidt lettere. Og så kommer der så 2 neutroner ud af det, så der sker faktisk en kædeproces. Fordi så kan de her neutroner så gå videre ud og skabe nye reaktioner, kan man sige. Og ved den her proces, der skabes der faktisk en energimængde på 200 megaevolt. Og der er den så store energimængder, hvor mange af de her fissionsfragmenter, de er faktisk radioaktive. Og der kan man så også gå ind og kigge på noget med Einsteins sætning, som hedder E lige med m gange c i anden. Men der kan man fx gå ind og regne på atombomben, der blev kastet over Hiroshima, hvor hvis man så ved her, at der kommer faktisk en energimængde ud, som er 6,15 gange 10 i 13 joule, og det er faktisk rigtig meget. Den her masse, den er jo ligesom blevet omdannet til energi, og der kan man så også udregne, hvor stor en procentdel af uran-235, som faktisk blev spaltet ved sprængningen. Og det bruges ved, at man har nogle oplysninger om, at det vides, at der ved hver fission i gennemsnit er 200 megaevolt. Og hvis man så laver noget udregning her, så kan man så se, at kernerne, de har faktisk massen til sammen, dem som er blevet spaltet, 0,749 kilo. Og hvis man så regner ud i forhold til de 15 kilo, som der egentlig var inde i den der bombe, så finder man så ud af, at det er kun 5% af uran-235, som ligesom bliver spaltet. Og så kan man så også gå ind og kigge på, hvordan Truman han faktisk argumenterede for beslutningen om brugen af atombomben. Fordi at han havde ligesom nedsat den her særlige ekspertkomité, som skulle overveje, hvordan atombomben skulle bruges. Og han har så lavet en beretning, hvor han sig selv er afsender på, altså hvor Harry S. Truman så er afsender på, og kildens primære modtager var ligesom USA og England, der var samarbejdspartnere, og det var ligesom et delt notat mellem landene, sådan et slags forsvar for handlingen på Trumans vegne. Og han siger netop også her, der kan vi lige gå ind og kigge på, beretningen, og han hævder ligesom, at han betragter bomben som et militært våben, og også at Englands leder Winston Churchill, han gik ind for atombomben, hvis den blot kunne opnå et vist mål. Og jeg citerer lige. Den endelige beslutning om, hvor og hvornår atombomben skulle bruges for min, lad der ikke være nogen tvivl herom. Jeg betragtede atombomben som et militært våben, og var aldrig i tvivl om, at den skulle bruges. Præsidentens øverste militære rådgiver anbefalede dens brug, og da jeg talte med Churchill, gik han ufortøvet ind for anvendelsen af atombomben, hvis den kunne medvirke til en afslutning på krigen. Og der er det centrale i netop det her citat, det er ligesom Trumans påstand om, at der er ingen tvivl om, hvorvidt atombomben skulle bruges, men det var blot et spørgsmål for Truman om, hvor og hvornår den skulle bruges. Og det er også meget vigtigt her, at han faktisk henviser til, sådan nærmest laver et ekspertargument. I og med han henviser til, at Churchill også går ind for det, så når andre verdensledere går ind for det, så er det så i orden. Og det er vigtigt også at overveje konteksten for at kunne forstå, hvorfor ønsket om brugen af et masseødelæggende våben var så stor. Fordi det var jo egentlig et kapløb med tiden, ligesom jeg nævnte i min indledning. Fordi USA og England ville gerne være de første, der fik det her masseødelæggende våben frem for Tyskland, fordi det kunne have været katastrofalt. Fordi konsekvenserne, de var også kæmpe store ved den her bombning i Hiroshima, fordi det fik katastrofale konsekvenser, og mange liv gik tabt. Altså det var helt vildt. For eksempel i Nagasaki, der omkom 70.000 ud af 280.000, men Nagasakis dødstal steg faktisk til 150.000 på grund af de her eftervirkninger, på grund af det radioaktive stråling. Fordi de fleste de døde egentlig på stedet, fordi da der ved en atomsprængning udsendes cirka halvdelen af energien som en trykbølge, og så en tredjedel udsendes som varme, og den sidste del udsendes som ioniserende stråling. Så dem, der ikke var blevet dræbt, er enten brændende
eller af trykbølgen, der var der flere af dem, der døde af den ioniserende stråling. Fordi at den ioniserende stråling her, den er nemlig eller den består af neutroner, og det har en kvalitetsfaktor på 10, og det er altså noget, der kan gøre rigtig, rigtig meget skade. Det er en relativt stor skadevirkning. Og så alligevel efter 2. verdenskrig, så startede der så igen et kapløb mellem USA og andre lande om at udvikle flere og større atomvåben. Men det er så en lidt anden sag. Og man kan sige, at i indledningen der blev det klargjort, at opgaven ville have fokus på, hvordan teknologiens grænser udviklede sig fra 1939 til 1947 med henblik på atomare våben. Og man kan dertil sige, at alt i alt så har det haft en kæmpe stor indvirkning. Det har gjort rigtig mange dårlige ting, og det har virkelig gjort, at man har respekt for de her våben her. Men samtidig så har det så også gjort noget godt i forhold til videre forskning, og i forhold til, at det er en energikilde.